Lad os lige vente et enkelt minut, så er klokken 17 med at gå i gang. Så de af jer, der allerede er joined, lad os chante lidt sammen. Om Lakshman, guldmantraet, perfekt når vi skal snakke om business. Så det her mantra, det fjerner alle de steder inde i dig, hvor du siger til dig selv, at du ikke kan. Så chant. Lakshman, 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 Om, Om, Lakshman. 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 Aktiver mullabandha, squeeze up, project igennem det tredje øje, hold her, og lad mantraet bevæge sig ind de steder, hvor du destruktivt reagerer på din egen succes. Og ud. Og inden. Og uden. Okay. Satnam. Velkommen alle sammen til denne her 2 timers workshop omkring yoga business. Hvor er det dejligt at se så mange kendte navne herinde. Nogen længe siden, nogen med hele tiden. Dejligt. Uanset hvad, uanset om du kender mig, eller kender Kundalini, eller den er hvorledes, så håber jeg i hvert fald, at du vil få det ud af det, som er meningen, du skal have ud af den her workshop her. Så selvom at vi taler omkring business, jeg har kaldt den dharma, overflod og succes, og det er jo sådan, at når det er, at vi begynder at arbejde i et område af vores liv, så er det, at det påvirker alle områder. Så uanset hvor du er henne i din karriere, om du er selvstændig, om du arbejder med spiritualitet, yoga, om du er ansat, om du er freelancer, konsulentarbejder, hvordan og hvorledes din karriere nu ser ud, så er jeg sikker på, at de her, mange af de her ting, jeg kommer til at snakke om, kan du overføre til der, hvor du er lige nu. Og det, som jeg vil komme ind på i dag, det er nogle 5, skal vi kalde nøgler, 5 nøgler, der kan give en form for succes og bæredygtighed i din karriere. I dit liv.
Og det vil jeg starte med at dele, og så vil jeg ligesom underbygge det her med en praksis, nogle af jer kender de to meditationer, som vi skal lave. For andre er det måske nye meditationer, men grunden til at dele lige præcis de her to kundalini meditationer, det er, at det er de to meditationer, hele min, vil jeg sige, succes i min forretning er bygget op omkring, og jeg har holdt fast i dem i mange, mange år. Så jeg vil dele dem med dig, og så kan du vælge, om du vil tage en eller to af dem, begge to videre med dig herfra. Jeg ved i hvert fald, at de virker. Så vi ligesom kan underbygge den her teori med noget helt praktisk og konkret. Og så vil jeg åbne op for Aurora, som kommer ind og snakker om, hvordan hun er startet som yogalærer efter hun tog uddannelsen hos mig. Så jeg kommer også til at tale lidt om uddannelsen, og jeg ved, at nogle af jer har allerede taget den eller er tilmeldt. Men jeg er nødt til at dele det her, fordi den her uddannelse brænder jeg bare så meget for at virkelig få delt med verden, den her yogauddannelse, hvor at vi også har fokus på netop, hvordan du kan tage din passion som yogalærer med dig videre, når du er færdig på uddannelsen. Så det er ligesom programmet, og til sidst, hvis der er nogle spørgsmål, så er I velkommen til at stille dem. Du er selvfølgelig også velkommen til løbende at stille spørgsmål. Det kan bare være, at jeg muligvis, alt efter hvor god jeg er til at multitaske, ikke ser dem før til sidst. Men jeg skal i hvert fald love, at jeg nok har tid til at svare på spørgsmål, hvis der skulle være det. Okay, så det håber jeg, at I er med på og klar til. Så inden at vi går i gang, så kunne jeg godt tænke mig at tune ind med jer, sådan så at du kan tage information ind fra dit højeste sted, inden for det sted inde i dig, der har trækket dig hertil lige nu og lige her. Hvad end du ser det her nu, eller ser det senere på replay. Så lad os starte med at sætte os godt til rette. Og luk øjnene en gang. Vend opmærksomheden til det tredje øje. Og begynd at trække vejret langsomt og dybt. Igennem næsen, hele vejen ind og ned i maven, og hele vejen ud, tøm lungerne. Slap godt af i skuldrene, ret ryggen op, træk hagen ind, brystet ud, frem og op. Og som du sidder høj og rank her, tag så og gnid hænderne mod hinanden foran hjertet. Væk dit nervesystem. Væk dig selv helt op. Ren og klar. Pres hænderne mod hinanden. Pres ind mod brystbenet med et let tryk. Tag et fuldt åndedræt, en dyb indånding. Og en udånding. Og lad Om Namo, Gurudev Namo, vække den del af dig til live. Åbne for den del af dig, der er klar til at tag det næste skridt herfra, ind i din dharma, ind i din højere succes, ind i et mere bæredygtigt og nydelsesfuldt sted at være i dit liv.
Inden for at tune ind. Om. Squeeze Mula Bandha. Træk hagen ind. Nakkelås. Jalandha Bandha. Fokuser projekt igennem det tredje øje. Udånd. Og indånd til Art Gurena med. Art Gurena med. Jugad gure name, sad gure name, siri gure ve name, ad gure. Yugan gure name, sad gure name, siri gure de ve name, ad gure. Squeeze Mula Bandha. Projekt tredje øje. Okay. Sådan. Så det, som jeg gerne vil starte med, er at først og fremmest bede dig om at se på din business med den vildeste begejstring. Det er allerførste skridt.
Fordi det, som din business egentlig er, det er, at det er et sted for den mest vilde spirituelle udvikling, du overhovedet kan signe op til. Så det er et sted, hvor at vi kan vokse i vores power, overkomme forhindringer og få nye erfaringer og evner. Fordi som med alt i livet, men især i business, så arbejder vi mod et sæt af overbevisninger og historier omkring for det første, hvad vi tror, vi er værd, og hvad vi er gode til, hvad vi tror, vi kan, hvad vi tror, vores potentiale er, hvad vi tror, vi ikke kan. Og alle de her historier og programmer og tanker omkring os selv, det er jo noget, som for det meste er lagret i vores underbevidsthed, og som består af 90% af dig, hvis ikke mere. Og dermed så er der også cirka 90% af din business, der foregår underbevidst. Så hvis du skulle tage én ting med dig herfra i dag, så er det, at din egen sadhana, din egen praksis, er det, som ligesom sætter frekvensen på din business succes. Fordi det er her, at vi arbejder med de her underbevidste. Det er jo den her allermest effektive måde at rense ud i vores underbevidsthed. Det er via vores daglige praksis, via vores daglige kundalini sadhana, som vi laver hver morgen. Og med større effekt, når det er i de her gyldne morgentimer. Så det er en rigtig god start at have en praksis i forhold til at skabe succes i sin business. Og gå dybt ind i sin egen praksis. Jo dybere du kan gå ind i den, jo dybere kan du gå ind i din business. Det er i hvert fald min erfaring. Og en dyb studerende giver en dyb lærer, en dyb teacher. Deep student makes a deep teacher. Og uanset hvad det er, som du underviser i din forretning, i din business, om det er inden for spiritualitet, om det er inden for selvudvikling, coaching, sundhed, yoga, alt sammen, så ligger hele den store succes ligger i, hvor alvorligt du tager din egen udvikling inden for det felt. Den ligger i, hvor dybt og hvor meget du tager din egen medicin, din egen praksis af det, din evne til at udleve det, din evne til at vise ved eksempel, din evne til at fordybe dig i dit eget felt. Og det igen leder os tilbage til den daglige sadhana. Så jeg har det liv, som jeg har, fordi jeg har den relation til min sadhana, som jeg har. Det er det, der har gjort det her liv for mig muligt. Det her liv for mig, hvor at jeg igennem 10 år kan leve af at være yogalærer online for det meste, men også med retreat og workshop og programmer og alt det her, hvor at jeg kan se, at rigtig mange kæmper med det. Og jeg, noget af det, som det starter med, det er at have den her, jamen har du en praksis af det? Har du en dybde af det? Og har du en fuldstændig gennemgående passion til at blive bedre hele tiden, og være villig til at investere i dig selv og din egen udvikling inden for dit felt? Det er i virkeligheden det der ligesom er fundamentet. Og heldigvis så hjælper vores sadhana også med at skabe de her 5 nøgler, jeg nu vil dele med dig, som der skal til for at lave den her bæredygtige, succesfulde yogi-business. Og de 5 nøgler er det her med, den første nøgle er, jeg ved ikke om I kan gætte det, hvis I kan gætte, hvad der sådan er den første
om allermest vigtige i enhver form for succes i sin business. Hvad er det? Hvad kan det være? Det må jeg gerne skrive, hvis jeg har et bud på det. Fordi det er noget, som hvis ikke det er på plads, så brænder vi os selv ud. Og så kan vi ikke blive ved med at leve af og af vores passion, hvis den første nøgle ikke er på plads i forretning. Sushi skriver selvværd. Selvværd. Om i selvværdet, der ligger der også det her med at være dig selv. At være dig selv. Be you. I din reneste og klareste essens. Og derfra, hvor du lever din dharma. Så fordi vi kan godt blive enige om, at hvis det er, at du netop ikke laver et check-in med dig selv, og har den her stærke connection til, hvem du er, hvad du står for, hvordan du gerne vil blive behandlet, netop selvværdet, så kan vi ikke undgå at sammenligne os med hinanden, eller gå ind i det her konkurrencemindset, eller usikkerheden, eller tvivlen. Så i sidste ende, så handler det om den relation, du har til dig selv først og fremmest. At den er så stærk, så ren, så klar, og så kærlig, og så værdifuld. Det handler om dig i dig. You in you, sagde min mentor Guru Jagat altid. It's about you and you. You only have to impress yourself. Og hvis vi kan installere det som vores mindset, som det første, som regel nummer et, så skaber vi et fundament, hvor at det kan være dit hjerte, det dit hjerte brænder for, at du kan leve din dharma med den her klarhed og så med retning, og så kan du undgå at brænde ud. Du kan undgå at miste gejsten, du kan undgå at sammenligne dig med andre. Og ligesom lukke ned for al den her tvivl og alt det her, som der opstår i en del af at udvikle os ind i vores forretning. Og det er en kæmpe stor del, når vi starter lige, altså når vi lige springer ud i det, så er det noget af det første, vi bliver sådan konfronteret i. Og jeg skulle faktisk have haft min bog med herinde. Jeg har denne her bog, der hedder en af mine yndlings i forhold til rigdom og prosperity og succes. Den hedder, hvad er det nu den hedder? Det er af Yogi Bhajan, og det er med lectures og forskellige meditationer. Om bag på den bog, det der står som det første, det er Be You. Aquarian business success is about being you. Som en bog, jeg virkelig kan anbefale. Jeg skal nok lige skrive, hvad det er, den hedder, når jeg sender det her ud i nyhedsbrevet, for jeg kan ikke huske, hvad det er, den hedder lige nu. Jeg tror, den hedder Aquarian Business. Path to Aquarian Business. Så herfra, når du er dig, når du har den her connection, når du forbliver i dig selv, så giver du også folk, hvad de har brug for, i stedet for, hvad de vil have. Det er noget, du skal have mod til. Fordi det, de har brug for, er det, du er allermest passioneret omkring, og ikke, hvad andre siger, du skal gøre, eller af gode råd og alt det her, der kan være. Så jo mere du kan navigere din karriere ud fra dit indre kompas, jo større succes vil du få. Og jo mere du kan være dig selv og vise dig selv og være totalt excited med det, du gør, jo mere succes, jo flere penge, jo flere klienter, jo mere kunder, jo mere vil du modtage
Fordi det er det, der er allermest magnetisk. Så når du åbner dig og din når du åbner din aura, din beholder, den åbnes op, når du er dig selv. Så sker der noget med din udstråling og din tiltrækningskraft. Og den her klarhed, der sker i, når du er dig med alt, hvad du er, alt hvad, med din skøre, fjollede side, med din vilde side, med din seriøse side, jo mere du ligesom kan folde det ud, også i din business, fordi det er det, der gør dig forskellig fra alle andre yogalærer, fra alle andre coaches, fra alle andre terapeuter, eller hvad det nu, hvad for et område det nu end er, det er denne her magnetisme i vores autenticitet. Og andre mennesker ved, hvad du står for, og bliver naturligt nysgerrige på dig. Så at skabe den her nysgerrighed og inspiration er også den bedste markedsføringsstrategi, i stedet for frygt. Vi kommer lidt fra et sted, da jeg startede som selvstændig, der var der alle mulige, og jeg har taget en masse forskellige businesskurser og alt muligt. Og der var der sådan en strategi med, at man skulle tale ind i smerten, og man skulle tale ind i alt det, folk ikke havde, og sådan virkelig tale til deres laveste selv, fordi det var det, der ville sælge mest. Og det fungerer bare ikke. Det kan vi også mærke. Det er ikke særlig begejstrende, det er ikke særlig fedt, og det er også det, der gør, at man så ikke har lyst til at lave reklame for sig selv og sine produkter, hvis man skal ind i hele den der meget sådan gamle tidsalder at sælge ting på. Så i stedet for, så er det ligesom kun dig, der skal imponere dig selv. Så hvordan kan du forholde dig dygtig og inspireret og udviklende? Hvordan kan du udvikle dig som menneske og dermed som lærer? Og hvordan kan du sikre kvaliteten af din service i verden? Det kan du ved at sikre kvaliteten af dig selv og din connection til dig selv, dit selvværd. Så når du for eksempel laver et produkt eller har gang i et projekt, så kan du spørge dig selv, Hvad vil jeg elske at have adgang til i det her produkt? Hvad vil jeg ønske mig selv? Hvad vil tænde mig allermest? Fordi hvis dit produkt ikke tænder dig, så kan du også være sikker på, at det heller ikke tænder dine potentielle kursister, eller kunder, eller klienter, eller borgere, eller hvad det nu er. Så når du er dig selv, og du også er konstant i udvikling og vækst og proces, og kan dermed være fleksibel og justere din business i takt med, at du også udvikler dig selv, så vil du heller ikke sidde fast i en gammel version af dig selv, som du er vokset ud af. Så det her med hele tiden at tappe ind og skabe business fra den, vi er, hvor du er dig selv, er nøgle nummer et. Nøgle nummer to, det er at nyde det, du har skabt. Fordi hvad er din drømme, din manifestation og dine visioner værd, hvis du ikke kan nyde dem, både på vej derhen, og når de ligesom er landet i vores liv. Og kan vi ikke nyde det, så er det ret svært at have en business uden at brænde ud. Så det er en del af en bæredygtig business, det er, at du nyder det setup, du har sat op for dig selv i din business, den hverdag, du har, den praksis, du har, de kunder, du har, den måde, du underviser på. Det skal passe til dig, så du kan nyde det allermest muligt på dine præmisser. Og definitionen på succes i den her tidsalder, det er også, at nyde det, du gør, og nyde det, du skaber. Fordi det er meget magnetisk og dragende. Så det er igen en form for markedsføringsstrategi. Det er at putte nydelse ind i det, du gør.
Så jeg har for eksempel taget på et tidspunkt også et businesskursus, hvor at man skulle ligesom, målet det var at tjene en masse millioner, og man skulle, når, da man kom ind, så skulle man lave et mål, og man skulle lave sådan et kæmpe mål, et stretch A-mål, så det vil sige, det skulle være sådan et mål, hvor du slet ikke kunne se, hvordan det skulle lade sig gøre for at udvide din comfort zone og alt det her. Det er også meget fint i teorien, men det, det havde effekt på mig, det var, at de 10 dage, det stod på, der stressede det mig sindssygt meget. Meget mere, end det overhovedet var nødvendigt. Og jeg glemte helt at lytte til mine egne behov. Jeg hverken sov eller spiste regelmæssigt. Det der med, jeg glemte virkelig mig selv i hele processen, og jeg glemte min essens i processen, og jeg nød det overhovedet ikke. Slet ikke. Jeg havde også et mentalt breakdown og græd, og det var jo kun mig selv, der satte det her op for mig selv, fordi jeg glemte den her connection. Så det eksperiment, det lærte mig altså klart og tydeligt, hvad der er succes for mig. Så det er også noget, der er vigtigt at spørge for dig selv, hvis du er selvstændig. Fordi det skal være din GPS, dit kompas. Det skal være det, der ligesom er svaret for dig. Og hvad der er succes, og hvad der er rigdom for dig. Sådan så, at du kan være i stand til at nyde hele rejsen igennem det her liv. Så det ikke bare er noget, vi skal, en checkliste, vi skal igennem. Fordi så kunne vi måske lige så godt bare have et helt andet job, et helt normalt lønmodtagerjob, hvis det var det, og ligesom ikke bare fortsætte vores vaner i vores selvstændige liv. Så der er en masse omkring at lære at elske og nyde det, du laver. Og en anden grund til det er også, at det er vigtigt, at du kan mærke i det, du... I det, du laver dine ting, i de projekter, du har gang i, det er vigtigt på grund af hele den her teknologi, vi har omkring auraen, at det du gør, det du tænker, den energi, du er i, når du laver ting, når du skaber ting, når du sætter ting ud i verden, det aftryk, det er også noget, der kan mærkes. Så den energi, du er i, når du skaber det, er også den energi, andre vil modtage. Så det gør en stor forskel, at du fokuserer på den her begejstring og nydelsen og elsker det, du laver og alt det her. Og du selv er fuldstændig magnetisk og tændt omkring det. Sådan virkelig kan mærke den her livskraft i det. Fordi det kan mærkes i produkter, det kan mærkes i projekter, det kan mærkes i det skrevne ord, det kan mærkes hos modtageren. Især i en tid, som er den her Aquarian tidsalder, den her vandbærens tidsalder, hvor alt bliver mere og mere transparent, alt bliver mere og mere sensorisk, alt bliver mere og mere følelsesbart, og vi bliver alle sammen mere sanselige og kan mærke de her ting her. Så, og især de nye generationer, kan mærke det her, om der er en vis aura-integritet over det, du skaber. Det er super vigtigt, at det, du putter ud, at det har en resonans med den, du er, at dine billeder, dine tekster, at det hele passer sammen med dig, og der ikke er et forsøg på at kopiere noget, nogen har sagt, du skal gøre, eller at sætte en skabelon ned over, hvordan noget skal se ud, osv. Så det er ligesom nøgle nummer to. Nøgle nummer tre, det er den her med, at intuition er din bedste businesspartner. Din mentor, din læremester. Det er din egen intuition. Så når du bliver i stand til at navigere i din business ud fra, og i dit liv i det hele taget, ud fra din intuition, så vil du opleve, at du sparer enormt meget tid, energi og også faktisk penge. Ja, fordi tit så kan vi komme til at træffe nogle
overilede eller stressende beslutninger, som gør, at vi kommer til at lægge vores ressourcer eller opmærksomhed, fokus det forkerte sted eller uhensigtsmæssigt sted, sådan så at vi skaber unødvendige omveje for os selv. Og det tager vores energi, når vi gør det. Når vi ikke lytter til os selv, så dræner det. Det er meget hårdt at ikke være i kontakt med vores egen intuition, vores egen indre visdom. Så i starten af min selvstændige rejse, der kom jeg for eksempel til virkelig at gå imod min egen intuition, og investerede i et professionelt hjemmeside firma, som endte med at koste mig altså tusindvis af kroner og en retssag også. Så jeg lærte virkelig fra det sted at stole på min intuition. Og jeg kunne mærke, da den her sælger tog kontakt til mig, at der var et eller andet inde i mig, der var sådan lidt, det her føles lidt mærkeligt. Men jeg sagde ja til, at han kunne komme hjem til mig og forklare omkring det her med hjemmeside og bla bla bla. Og blev ligesom sådan overtalt. Men min første indskydelse var et helt rent klart nej. Så det kan koste os mange penge at ikke lytte til de her indskydelser. Nej, det hed ikke det. Nu vil jeg gerne afsløre dem, fordi jeg håber virkelig ikke, at det firma eksisterer mere. Og der var en hel Facebook-gruppe omkring det her firma her, fordi at rigtig, rigtig mange blev snydt af dem. De havde bare desværre også nogen, som var nogle kunder eller nogle falske anmeldelser, som godt kunne lide dem, men så det var lidt svært, men de hed noget så fuldstændig åndssvagt, da det slet ikke var det, de gjorde. De hed Business Solution, og jeg synes mere, at de skulle hedde Business Problems, fordi det var, hvad de gav mig i hvert fald. Så nej, det var ikke Dana Web, men det kan være, man også skal holde sig for det. Okay. Ja, der var på et tidspunkt, hvor den her form for markedsføring var oppe i tiden. Og det er også det, jeg mener med det her med at køre på folks frygt og smerter og den laveste frekvens af det laveste. Der er jo bare noget, der ikke er særlig fedt ved det. Så vi vil gerne tale ud fra begejstring, fra glæde, fra at være eksemplet, fra at være kuren. Du er allerede kuren, du er allerede håbet, du er allerede den energi, som dine potentielle kunder og kursister og alt det her gerne vil tappe ind i. Så når vi spørger vores intuition til råds, så kan det guide os til den mest bæredygtige og holdbare løsning på den lange bane. Så det kan redde vores røv i så mange situationer, vores intuition. Så hvis du vil have et konkret eksempel på, hvordan du kan styrke din business intuition, så er der noget, som hedder Jupiter Business Meditation. Jupiter Business Meditation. Jeg har videoer både på YouTube og på min Facebook-side, hvor jeg underviser den her. Jeg ved, at nogle af jer har dem også på nogle af mine kurser, jeg har taget. Den meditation en gang om ugen kan virkelig hjælpe med det her med at træffe de sådan helt fuldstændig perfekte, hvis man kan kalde det det, beslutninger i vores forretning. Så den er virkelig værd. Og det er en gang om ugen, man skal lave den meditation. Jupiter Business Meditation. Det er en gang om ugen i 31 minutter eller 62 minutter. Så man vælger en dag, og så holder man fast på det. Jeg overvejer efter sommerferien en gang at starte det op igen for en periode, sådan så at vi alle sammen i fællesskab kan starte den her Jupiter Business Meditation hver torsdag, fordi det er Jupiter-dagen, og det er der, det passer bedst ind i mit schema, men man kan selvfølgelig bare tage det på replay. Så hvis I er interesseret i det, så må jeg meget gerne skrive, fordi det kunne være mega fedt. Tak, Anne-Marie. Så, vi er skabt til at have den her intuitive reaktion, den her 9 sekunders respons ifølge yogierne. Så når vi ikke har det, så bliver vi ulykkelige, så bliver vi triste, så bliver vi kede af det, og så bliver vi ikke mindst forvirret og i tvivl. Så alt, hvad vi gør i Kundalini-yoga,
er jo for at styrke det her. Så styrke vores hypofyse og pinealkirtel, så vi kan styrke den her intuitive respons. Så, og det styrkes selvfølgelig også ved at blive virkelig strikt i at lytte efter og handle på det. Så vi har så meget, altså jeg vil sige, bare det at du laver din daglige praksis, så har du på en eller anden måde en aktivering af den, af den her 9 sekunders intuitive respons. Altså vi gør det bare når vi kigger i det tredje øje, vi gør det når vi laver kat-ko og pumper rygsøjlevæsken, renser de her kirtler, vi gør det når vi tjenter og afkalker vores kirtler, masserer dem og alt det her. Så vi har masser af fokus på det her, på den intuitive respons og kontakt til det. Så I skriver, at det vil I gerne. Interesseret i meditation. Fantastisk. Meget gerne. Dejligt. Okay. Så din intuition er mere kraftfuld og vigtigere end nogensinde før i den her tid, vi lever i, for at kunne navigere i især det teknologiske og især al den her information, så vi selv kan sortere den information og bruge den i forhold til vores essens og vores business, vores liv. Det er så vigtigt. Så nummer 4 nøgle, det er vedholdenhed. Og det kan jeg ikke sige nok. Vedholdenhed i forretning er meget overset i den tid, vi lever i. Så i forlængelse af det, jeg lige sagde, informationstidsalderen tvinger os nærmest til at leve et overfladisk liv. Tvinger os nærmest til en overfladisk adfærd. Hvor at vi tager så meget forskelligt info ind, at vi aldrig rigtig kommer i dybden med noget, eller bliver regelmæssige i vores handlinger, eller bliver distraheret, eller alt muligt. Rigtig meget er designet til at trække vores opmærksomhed i alle mulige retninger. Det er i øvrigt det, der tjenes penge på. Det er din opmærksomhed. Det er den, der er allermest dyrebar. Det er derfor, nu går tingene så hurtigt, og hele tiden er bum, bum, bum. Fordi det forsøger at fange din opmærksomhed, fordi kan vi det, bum, så kan det være, at vi kan sælge noget til dig. Så kan det være, at vi kan få dig over i den her retning, over i det her, bum, bum, bum. Så rigtig mange starter en business op og må dreje nøglen om igen efter kort tid. Grundet, at der ikke er den her vedholdenhed og den her keep up and you will be kept up, som Yogi Bhajan har det her berømte citat, og også den her sutra, there is a way through every block, så selv når vi falder, når vi bliver testet, når vi bliver udfordret, når vi ikke ved, hvordan vi skal komme igennem det her, hvis vi er i stand til selv at holde fast der, holde fast i vores praksis, holde fast i at sprede vores budskab, uanset hvad, holde fast i at rejse os op igen, og igen og igen. Så det er det, der er. Vedholdenheden er en kæmpe kvalitet, som succesfulde personer evner at mestre. Og det er også noget, vi jo kultiverer i vores daglige praksis. Det er grunden til, at vi har en daglig praksis, og ikke en weekendpraksis, eller en feriepraksis, eller hvad det nu er. Det er, at vi kan holde ved. Sådan så, at vi også kan holde ved og vedholde i vores liv, når det bliver svært, når vi skal rejse os op igen. Så min sadhana har virkelig hjulpet mig enormt meget under min rejse som yogalærer, som selvstændig. Og som du har hørt mig sige mange gange, er, at jeg slår... Kan du Nicoline smæk? Sådan der. Godt. Så jeg har sagt rigtig mange gange det her med, at min sadhana, det er mit ultimative business møde med min dharma, med min business. Min sadhana er mit daglige business møde. Det er her, hvor jeg står op for mig selv. Det er her, hvor jeg får de mest kreative idéer. Det er her, hvor mulighederne åbner sig op på magisk vis. Det er her, jeg sikrer mig, at jeg kan blive ved med det, jeg gør, fordi det giver mig
den her vedholdenhed. Det giver mig styrke, det giver mig en stærk intuition, så jeg kan spare tid, så jeg kan spare penge i min forretning. Fordi jeg kan se igennem alle de her lag, der er. Jeg kan se igennem løgne, jeg kan se igennem, hvad der vil gavne mig. Jeg kan se, hvad der vil være bedst for mig, og hvad der vil være bedst for så mange mennesker som overhovedet muligt, når det kommer igennem mig på den måde, det skal igennem mig på. Så derudover, så giver det også enorm tålmodighed og styrke og udholdenhed og gennemslagskraft. Den her daglige businessmøde, den her daglige sadhana. Så det er noget, vi kan træne og virkelig forsøge at mestre. Det er helt i orden, Anne-Marie. Utega ville slå efter en flue, ramte knappen for. Åha, hvor sjovt. Nå. Så det her med vedholdenhed, det kommer til udtryk på mange måder i vores forretning, for eksempel. Og noget helt konkret, det er, at når vi sætter noget op, så må vi ikke give op eller stoppe, bare fordi der ikke kommer nok tilmeldinger, for eksempel. Så er det bare en eller anden form for feedback. Jeg snakkede med en af mine veninder den anden dag, og hun havde sat sit første kursus op, og så var der bare 0 tilmeldinger. Og det kender jeg godt, fordi vi skal alle sammen starte et sted. Så når vi sætter noget op for første gang, så er det en form for træning, vi er i. Så igen, hvis vi spoler tilbage til det allerførste, jeg sagde, din business er den ultimative selvudvikling og spirituelle udvikling, du overhovedet kan signe op til. Så hvordan kan du bruge det, den her oplevelse, til at vokse igennem det og gøre det anderledes næste gang, du sætter noget op? Så da jeg satte mit allerførste retreat op i Thailand, der kom der én deltager, der signede op. Og jeg valgte at holde det alligevel, fordi jeg vil gerne til Thailand. Jeg vil gerne ud og opleve. Jeg vil gerne den her rejse. Jeg vil gerne have en erfaring med at holde retreat, med at organisere, administrere og alt det mega arbejde, der ligger ved at lave et retreat. Det er ikke bare at være på retreatet. Det er også alt det, der går bag. Alt det her med at skrive mails frem og tilbage, og folk, der ikke tilmelder sig alligevel, og man har skrevet 20 mails frem og tilbage, sender fakturer, der sker ingenting. Der er så meget omkring business, som der ikke ses. Så jeg brugte den her mulighed til at træne mig selv i det, og til at holde det alligevel. Ligesom Yogi Bhajan, da han mødte op, og der var ikke nogen på hans klasse, så holdt han lektion alligevel, så det kunne blive optaget, så det kunne blive sendt ud, så vi kunne få fat i den her visdom. Så nogle gange, så kræver det, at vi bliver ved, selvom at der ikke kommer lige den respons, som vi havde håbet på. Så vi skaber den her struktur for os selv, hvor at flow af rigdom kan komme igennem, flow of prosperity kan komme igennem den her structure. Og det gælder også med at være vedholdende i det, vi sender ud. Altså, så folk ved, hvad det er, du sender ud. Så for eksempel ham her, Seth Godin, det er ham, der er meget berømt for at fortælle om det her med et why, at have et stort why, et stort hvorfor du gør tingene. Han har sat sig for at skrive en blog hver eneste dag i 30 år, og jeg tror stadigvæk, han skriver en blog. Så det er vedholdenhed, og det er at komme ud med det. For jo mere vi kommer ud, jo mere vi skaber, jo mere kommer vi også ud i den her tid, vi lever i. Så skab en struktur for din business og planlæg det altså så langt frem, som du kan, så du har den her struktur, hvor at du kan sætte dit aftryk igennem. Om det så er, at du skal sende nyhedsbrev ud en gang om ugen, om du så skal skrive hver eneste dag, og også være ikke bange for at dele dine ting mere end én gang. Hvis du har et eller andet, du gerne vil have folk med på, en klasse, en workshop, et program, en uddannelse, så er du nogle gange nødt til at dele det flere gange, end du lige tror. Fordi meget af det, vi sender ud nu, især hvis du bruger Facebook og Instagram, det kommer kun ud til, at det er 10% af dem, der har liket det. 10% af dine følgere, der rent faktisk gerne vil se det, du gør, det er kun dem, der ser det. Så derfor så er det også vigtigt, at ikke at være bange for at sende noget ud flere gange. Altså, fordi jeg oplever tit, at jeg sendte noget ud, og så i starten, der var jeg sådan lidt,
Jamen, det har du da ikke snakket om, eller spurgt ind til noget, så var sådan, jamen jeg har sendt noget ud 10 gange. Altså, og det, for det andet, så læser folk heller ikke det mere. Folk læser ikke mere end en linje, så selvom at du skriver en hel masse smukt og dejligt, så kan det også godt være, at det ikke bliver taget ind. Så derfor så er vi også nødt til at have en stærk energi i det, vi sender ud, og samtidig ikke være bange for at sende det ud mere end én gang. Mm. Sidste ting, prioritering. Det er den sidste ting af de her nøgler. Så når vi har evnen til konstant at foretage en prioritering af vores opgave, så kan vi også sikre, at vi lægger vores energi og opmærksomhed de steder, som vil generere allermest, vil få allermest positiv feedback tilbage i vores business. Så når vi har en business, så ved vi alle sammen, at det er også rent kaos nogle gange. Og der kan være mange bolde i luften, og der kan være mange ting at skulle holde styr på og fokus på. Men jo bedre du ligesom bliver til det her jonglerarbejde, jo bedre bliver du også til at drive din egen business, og jo mere succes vil du få, og det er det, prioriteringen kan skabe den her overblik og orden i kaoset, i alle de her bolde, der er i luften. Så for at vi kan prioritere, så er vi også nødt til at skabe den her klarhed i sindet, i blodet den der, og hormonerne, fordi jo mere klarhed på alle de 10 kroppe, alle chakra, hele den du er, jo mere kan du også finde ud af, hvor du skal sende den her prioritering hen. Så nogle gange, så kan din næste level up faktisk være, at du også husker din fysiske yogapraksis. Hvis man skulle have glemt den, hvis man kun mediterer for eksempel. Fordi den fysiske yogapraksis hjælper dig netop med alt det her med at sørge for, at din krop er stærk, udholden, blodet er brusende, hormonerne er i balance, så vi ikke sådan ender med at blive fuldstændig emotionel eller stresset eller alt muligt i vores business. Så hvis vi har kroppen med, så har vi også et større fundament, og i Kundalini Yoga, der siger man jo, at den femte krop, som er den fysiske krop, det er teacheren, det er dit tempel, hvor at alt sammen skal gå igennem. Så er vi også nødt til at huske den her fysiske yoga. Så på den måde, så kan du også altid, når du sikrer dig det her, så kan du også altid være et skridt foran i tiden, når du prioriterer, sådan så at det er dig, der styrer flowet i din business, og du ikke bare, altså, du ikke kommer til at flyde med og være sådan lidt magtesløs over for din egen skæbne, så det ikke bare bliver en skæbne, der bare skal udleves, fordi det er der ikke noget at gøre ved, men så det ligesom bliver en dharma, hvor du selv aktivt deltager i det ved at prioritere. Så en måde, du kan sætte din energetiske businessramme op for dagen, noget som jeg personligt selv gør, som jeg synes er virkelig fedt, det er at scanne min business om morgenen efter min sadhana. Og så se, hvad der intuitivt popper op. Det kan være, at der popper en tanke op. Den der mail til revisoren, den skal du lige svare. Eller det kan være, at det her produkt, har du husket at sætte en overskrift op over det her? Har du husket, i dag skal du holde business workshop, så måske er det en god idé at sende ud til folk en reminder om det. Det kan være sådan noget, som så popper op. Og så ligesom, at det er opgaverne, der lader sig komme til dig i din der, hvor du er allermest magnetisk efter din sadhana, så du ved, at det er det, som kommer fra dig. Og så er det en meget feminin måde, at det er meget en Aquarian måde at drive business på, at hele tiden tune ind og bruge igen din intuition. Og lad det løbende komme til dig. Så altid lav den her check-in, lige scanne din business om morgenen efter din sadhana. Det behøver kun at være 30 sekunder, et minut, hvor lang tid du nu end har til det, at du føler, at der bliver popper ting op. Og så lave en liste,
og så prioritere med tal. Hvad skal du lave først? Bum, bum, bum. Og det du ikke når i dag, det når du i morgen. Så din praksis, tænk på din sadhana, din praksis, som den her fundamentale struktur for hele din dag, for hele din business, for hele dit liv. Tænk ikke på det som, at nu skal jeg også lige huske at lave min praksis, og det tager jo lige en time, og så bruger jeg det på det, og så kan jeg ikke nå det. Mm-mm. Det er det aller vigtigste, fordi det er det, der er afgørende for, hvordan du responderer resten af dagen på de ting, der bliver præsenteret for dig, og på den måde, du relaterer til de personer, der kommer ind i dit felt, og hvordan du relaterer til de opgaver, der kommer ind til dig. Så din praksis er en måde at organisere og prioritere på alt, hvad der er vigtigt for dig. Så den skal vi endelig ikke undervurdere. Okay, så det var ligesom de fem nøgler. Er der nogle spørgsmål til de fem nøgler? Fordi så vil jeg gerne underbygge det her med denne her praksis af de her to meditationer, som kan hjælpe med at aktivere de her fem nøgler i dig. Og de to meditationer, det er som sagt det, som hele min business er bygget op omkring. Det er de her to meditationer. Så det er klart, dem prioriterer jeg hver dag, for ellers så vil jeg ikke kunne leve det liv, som jeg gør. Og det mærker jeg helt dybt som en sandhed inde i mit hjerte. Ja, Bettina, godt spørgsmål. Hvordan forbliver du i dig selv, nøgle 1? Det har krævet enormt meget øvelse, træning. Og det gør det, hvis vi ikke er vant til det. Så der, hvor det begynder, er igen i vores daglige praksis. Og at kunne, fordi det gør, når du sådan dagligt tapper ind i det, det er også, at du ligesom bygger den her relation til dig selv. Så du er nødt til at have en stærk relation til dig selv, for at du kan forblive i dig selv. Og noget, du kan gøre, når du så oplever, at du ikke... noget du kan gøre, når du oplever, at du så, hvis du har en episode for eksempel, og der forblev jeg ikke i mig selv, så kan du enten visualisere, hvordan du gerne vil have reageret i stedet for, eller du kan skrive ned, hvordan du gerne vil have reageret i stedet for, så du træner dig selv til at se de steder også helt konkret. Der forblev jeg ikke i mig selv, så og jeg vil gerne have gjort det her i stedet for. Så du begynder at omprogrammere dig selv til det. Så det kan også være, at når du så oplever de her, hvis situationen gentager sig, at du så på forkant allerede har reflekteret over det, og hvordan du vil have reageret i stedet for, og så er du nemmere ved faktisk at forblive i dig selv, hvis det giver mening. Så vi forbliver i os selv på den måde, og det gør vi, når vi laver vores praksis, og så kræver det også, at vi styrker virkelig vores solar plexus, så vi står stærkt i vores power, at vi tager vores egen personlige power hjem, og det gør vi ved et stærkt solar plexus. Så sat kriya for eksempel er et som minimum 3 minutter dagligt, hvis du har svært ved det her. Okay, så... jeg tænker, Jupiter, det bliver om eftermiddagen, vi laver den. Jeg skal lige finde ud af, hvornår, og det bliver først efter sommerferien engang. Men det skal jeg nok selvfølgelig nok komme mere info omkring. Men indtil da, så kan I, der er masser af videoer, jeg har lavet ude på det internet, I kan finde. Okay? Så vi har tunet ind, så lad os praktisere de her helt konkrete prosperity meditationer. Og alle prosperity meditationer jeg skal nok lige svare på spørgsmål bagefter. Jeg kan mærke, at jeg ikke lige multitaske. Så alle prosperity meditationer vi har rigtig mange i Kundalini Yoga. Så de har alle sammen det til fælles, at de på hver deres måde
dekonstruere denne her din det som man kalder den reaktive personlighed, sådan så at du har mod til at skabe din egen succes, fordi din evne til at kunne håndtere succes og rigdom er direkte forbundet til hvor meget du reagerer destruktivt på din egen succes. Og det er via bare at reagere, altså når vi bare uden at tænke og reflektere og være bevidst, så reagerer vi jo med den her 90% af vores bevidsthed, som er underbevidstheden, som jo er 90% af vores business også. Så jo mere vi kan løfte os op og være bevidst om vores mønstre og vaner, jo bedre. Og det bliver vi. Det tager lige elevatoren, løfter os op i bevidstheden, når det er, at vi laver de her prosperity meditationer. Så vi altid kan se, der er altid en løsning, der er altid en vej, der er altid en mulighed. Der er altid noget, vi kan gøre. Og den første, vi skal lave, det er selvfølgelig Gyan Chakra Kriya. Gyan Chakra Kriya øger din frekvens i din arcline, sådan så at den er på denne her mega wattage, den her kæmpe frekvens, så den kan tiltrække større kvalitetsoplevelser, større kvalitetsmuligheder ind i dit felt. Især i forhold til netværk, især i forhold til, at de rette personer kommer til dig, både samarbejdspartnere, hjælpere, mentorer, men også kunder, klienter osv. Så det er en meditation, hvor du virkelig kan finde dit indre væsen frem. Når jeg sender det her ud på mail, så skriver jeg også de her meditationer, sådan så at I ikke skal tænke over det. Så det er Gyan, som er Gyan Mudra, Gyan Chakra Kriya. Den lapper også, hvis der skulle være nogle huller i din aura eller din arcline. Og det er der, hvis det er, at du ikke har lyttet til dig selv over en lang periode, hvis du ikke følger dig selv, hvis du har afhængigheder, hvis du gør dig selv mindre, så kan der være de her såkaldte huller i auraen, som gør, at magnetismen bare ikke er lige så stærk, så du ikke bliver lagt mærke til. Så vi vil gerne altid have auraen så stærk og stor og strålende som overhovedet muligt. Det er kun, hvis vi er i en farlig situation, at vi vil have auraen til at skrumpe ind. Så det er altid en god idé at gøre, hvad vi kan, og især i business for at styrke vores aura. Okay? Så lad os lave den. Så man kan lave den op til 11 minutter. Vi laver 7 minutter sammen i dag. Det du gør, det er, at du renser din arcline ved, at grunden til, at den hedder Gyan, det er fordi, vi har hænderne i Gyan Mudra, og så chakra, det er et hjul. Så det vil sige, at vi kører det her hjul hen over hovedet, så hen op over hovedet, op i arklinen, og så sørger vi for, at den ikke kommer længere ned den anden arkline, som vi som kvinder har, Madonna-arklinen her. Så når vi tager dem rundt bag over hovedet, som sådan en meget, meget majestætisk ballerina, så kommer de ikke længere ned. Hvis vi får brug for at tage dem længere ned, fordi vi ikke kan holde den endnu i vores styrke, så lad være med at tage hænderne ud af gearen mod dig, så behold det og visualiser fortsat, at du gør det. Okay? 7 minutter. Vi chanter Satnam, Satnam, Waheguru, Waheguru. Sådan så, at vi installerer de to grundbasis mantraer i vores arcline, så de kan begynde at rense ud, som de her frø, de er. De her beach mantraer, der virkelig begynder at som små frø sås i vores bevidsthed. Så jeg skal lige have musikken her. Bum. Og vi bruger den her version Satnam Waheguru af Yoga Mantras. Noget så originalt hedder det. Yoga Mantras. Okay. Gør klar, så du chanter. Du har lukket øjne. Du kører armene op over hovedet i arklinen. Og forestil dig, at du
ved at fjerne alle de her mønstre, reaktive mønstre, som bremser dig i at udleve succes i din forretning, i din business, i din karriere, i dit liv. Satnam, Satnam, Vaheguru, Vaheguru, Satnam, Satnam.
hurtigt de sidste 10 sekunder. Bevæg armene så hurtigt som du kan. Waheguru Satnam, Satnam, Waheguru, Waheguru. Og indånd, stræk armene op, behold gearen, mudra, stræk. Hold stillingen, udånd, indånd, stræk op, udånd, sidste gang indånd, og stræk, hold, og twist, venstre, højre, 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 midten og ud. Hold øjnene lukket. Mærk effekten. Mærk den her elektricitet, der er lige nu i din arcline, i din aura, hele vejen omkring dig. Og inden og udånd. Og lad os med det samme gå videre til den sidste meditation. Det er Magnificent Mantra, og den ved jeg også mange af jer kender. Så hvis du gerne vil have et konkret redskab til at få mod og energi til at følge dine drømme, din business, booste din business, og have kraft til ligesom at trænge igennem alle mulige gammel skam og lavt selvværd og så videre, så er den her meditation virkelig fantastisk. Så vi laver 5,5 minut. Du kan lave 11 minutter i din daglige praksis, men det her skal give dig en fornemmelse af, hvad det er, den kan, når vi laver den selv bare på halv tid. Så vi bruger mantraet Hare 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 Gobinde, Hare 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 Mukande, Hare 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 Udare, Hare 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 Apare, Hare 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 Hariyang, Hare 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 Kariyang, Hare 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 Nyaname, Hare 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 Akame. Det er mantraet, så vi chanter det mange gange, så bare forsøg at følge med så godt som du kan. Det rimer lidt, så det kan hjælpe lidt på det, og i hvert fald så kan du chante med på Hare Hare Hare. Hat, hat, hat. Hat-mantraet er det her også frø-mantra af rigdom, af overflod, af at sige til universet, til at erklære, at jeg er klar til succes. Jeg er klar til at tiltrække. Jeg er klar til det, det vil sige at træde op på næste trin. Så, så det er et mega kraftfuldt mantra. Okay? Så du åbner hænderne åben og samle, åben og samle, i takt med, at du chanter hatte, hatte, hatte. Og på det sidste ord, ubindage, der åbner du. Og hatte, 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 mukandage, der åbner du. Så du virkelig spreder fingrene, som er de her antenner for kosmisk antenner, der er connection opad til, og som er connected til din hjerne. Øjnene er også lukket i den her meditation, og du kopierer bare lyden så godt, som du nu kan. Når den bliver en daglig praksis, skal du nok få fat i mantraet. Hænderne ud for ørerne. Hare, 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 hare
fingrene, som de antenner, de er opad til. Gør klar til at modtage. Modtage rigdom, modtage succes. Hvil hænderne på knæene, og tag et øjeblik med lukkede øjne og mærk effekten af Magnificent Mantra Meditation. Mantraet skaber en rytme af overflod, styrke og mod til at bevæge dig igennem tid og rum, så du kan se tingene i et andet perspektiv. Indånd. Og udånd. Okay, de to meditationer, hvis du tager bare dem, Gyan Chakra Kriya og Magnificent Mantra Meditation, og laver i din daglige praksis, så lover jeg dig i hvert fald for, at der kommer til at ske en masse gode ting for dig i din business. Så det er alt sammen lidt af det, vi har snakket om i dag, noget, som vi selvfølgelig går i mere dybden med på essensyoga-uddannelsen, den her 4 måneders kundalini-yoga-uddannelse, som jeg har, hvor at det har, der er fokus på at manifestere dit drømmeliv igennem kundalini-yoga. Så det vil sige, den her connection til dig selv, det her med at finde ind til dig selv, stå stærkt i dig selv, som er afgørende for alt i dit liv, også for din forretning. Så i stedet for at kigge ind, eller i stedet for at kigge udad, så kigger vi indad og skaber den her afriske integritet, så at det er den, der strømmer igennem dig med alt, hvad du laver. Så når din aura er i resonans med det, du siger, det du gør, det du har på, den måde, du bærer dig, når din 10 kroppe, når din chakra, når alt sammen er i alignment med din essens, med din kerne, så vil hele vibrationen af din aura forstærkes gange 100, og så vil du komme ud de steder, hvor du skal ud. Så det er det, vi arbejder med, og det er også derfor, vi både arbejder med krop, sind og sjæl og business selvværd på den her uddannelse her, som starter 1. september og kan tages 100% online eller med også de 2 fysiske weekender, som den her gang foregår i Aalborg. Faktisk hos Aurora, som jeg åbner op for lige om lidt, hvis hun er kommet på her. Så i Inward Institute. Og det er en kæmpe rejse, både for en selv og for at blive yogalærer. Det ved I også, mange af jer kan se, at nogle af jer har faktisk været med på den rejse. Så det er magisk. Fedt, og Aurora, hun er også på. Okay, lad os lige se, hvad I siger et øjeblik, og så vil jeg slutte af med lige at få Aurora ind her og fortælle om, hvad hun, fordi det her med at tage en yogauddannelse, og så derfra, hvad gør man så? Det er jo det, jeg gerne 100% vil give videre på den her uddannelse, så man ved det som, okay, nu har jeg de her redskaber, så nu kan jeg gå ud og undervise i det her. Og det har Aurora 100% gjort, og hun har det her magiske studie i Aalborg, og har skabt sådan ligesom en connection for mange i Aalborg nu, der kommer til hendes klasser, det her fællesskab, den her spiritualitet, der vokser i Aalborg på grund af det, hun gør. Det, hun gør sammen med os med Nana, som hun har Inward Institute med. Så det er virkelig smukt at se. Men lad mig lige se. Så Bettina, du skrev her tidligere, hvornår har du praksis, og hvornår har du, Nicoline, tid? Og med det, der håber jeg ikke, at du mener, hvornår jeg har tid til at lave min praksis, for det er lige præcis det, der er hele pointen med alt, hvad jeg har sagt i dag, er,
din praksis kommer før alt andet i business. Fordi det er der, du lærer alle de her 5 nøgler, vi lige har gennemgået. Det er der, du lærer at prioritere. Du lærer at stå fast i dig selv. Du lærer at connecte dig selv. Du lærer at lytte til din intuition. Du lærer alle de her ting, sådan så at du kan stå stærkt og skabe den her bæredygtige business. Det kultiveres alt sammen i en daglig praksis. Og med nogle former for prosperity meditationer. Vi har så mange teknikker, så det er vigtigt, at vi bruger nogle af de her prosperity meditationer, for eksempel de her 2 i dag, til hvis vi er selvstændige. Fordi jeg kan ikke sige nok gange, hvor meget det kan gøre. Og det giver heller ikke rigtig mening bare at sige det, fordi du er nødt til at opleve det. Fordi jeg har sagt til rigtig mange, også veninder, kunder, klienter, hvis du laver det her dagligt, så vil du opleve succes, og alligevel så er der nogle mønstre i os, der ikke gør det. Så det er stadigvæk mit samme svar, som det altid er, hvilket nok ikke er så godt for business, men jeg er ligeglad, fordi det vigtigste, det er, at du laver din sadhana. Så når det er det vigtigste i hele mit liv, så er der slet ikke nogen spørgsmål om jeg har tid til at lave det. Hvis ikke jeg får det lavet, så kan jeg ikke navigere, så kan jeg ikke prioritere, så kan jeg ikke kontakte min intuition. Så mangler jeg det her fundament, hvorfra det er mig, der tager styring over min dag, mig, der tager styring over min business. Så Jupiter Chakra Finger Meditation, den har jeg ikke snakket om, men jeg vil gerne svare på dit spørgsmål. Det jeg nævner, det er Jupiter Business Meditation. Det er en helt anden meditation, som man laver en gang om ugen. Og det er den, jeg snakkede om, at jeg vil prøve at integrere en eller anden form for community-praksis efter sommerferien en gang. Jeg ved ikke, hvornår, men jeg skal nok skrive ud, hvornår det er. Så vi har mange Jupiter-meditationer. Så husk, når I hører noget, prøv virkelig at opsamle hele det, der bliver sagt. Fordi der er så mange, så prøv virkelig at tage det ind og lytte den her sunya, den her lytte til, hvad det er, der bliver sagt. Jupiter Chakra Finger Meditation er den her, man laver, hvor man chanter Satanama. Det er den, du spørger til. Og om man kan, om det er ok at sidde på en stol, og det er det helt okay. Sådan så, at hvis man ikke kan sidde i skrædstilling. Det er det altid, alle meditationer, altid helt okay at sidde på en stol og være støttet på den måde. Så. Og Karen skriver, hvilke 2 mantraer var det, du brugte? Og jeg brugte, nu ved jeg ikke, hvad for nogle mantraer du snakker om, men de her 2 meditationer var det, jeg nævnte. Så jeg har ikke snakket om, hvilke 2 mantraer jeg brugte. Ellers må du gerne lige spørge igen. Og Magnificent Mantra Meditation, vi lavede her til sidst, det var med Birjavans, musik, som hedder Sunya, S-U-N-N-I-A-E, Sunya, og den hedder bare Magnificent Mantra, selve versionen. Sande, mit højre øre pulserer helt vildt. Fedt, det er virkelig det her med at lytte. Der er en teaching i Kundalini Yoga med, at vi skal lytte med højre øre, fordi det er højre øre, vi lytter igennem og får den her visdom ind, fordi den er mere connected til vores intuition og vores pinealkirtel. Så det er ret interessant. Ja, Karen, det gør jeg også. Jeg elsker den her meditation. Jeg har også haft min sådan, jeg gider ikke lave den i dag, og det er en del af at have en daglig praksis, men den gør mit liv så fantastisk, så for det elsker jeg den også virkelig. Okay. Selv tak, Tina. Bettina, du behøver heller ikke at have en forretning endnu, altså hvis du tænker på at med uddannelsen eller med noget af det her. Du kan bare allerede begynde at lave de her teknikker og se, hvad for nogle muligheder, der opstår. Hvad du tiltrækker. Rikke, laver du ikke en bestemt kriya ud over dine meditationer? Altså, tænker du i forhold til yoga-kriya? Og jo, det gør jeg i perioder. Kriyaen, den kan jeg godt lide at være den, der er min fysiske træning, og den jeg leger med, den er vigtig for mig,
Men der kan jeg nogle gange have at lave en kriya i en uge, eller skifte den ud hver dag. Det er lidt forskelligt. Lige nu der kører jeg de programmer, vi har på Dharma Journey, så der kører jeg den samme kriya hver uge. Så der har jeg ikke nogen fast, men jeg har rigtig, haft rigtig stor og god erfaring med at have en lang praksis af nabi kriya i forhold til det her med business. Det var det, jeg startede med for netop at stå stærkt i mig selv. Så noget med solar plexus, det er virkelig nice. Så hvad gør man så, når det er, man gerne vil starte en business? Lad os lige prøve at se, om Aurora, hun stadigvæk er der. Fordi måske kan jeg så... Jeg tror, jeg kan se hende der. Jeg tror, jeg kan... Kan du se mig, Nicoline? Sådan, nu kan jeg se dig og høre dig. Satnam, og satnam til jer alle sammen. Dejligt, du lige vil hoppe med her og dele din erfaring, fordi nu har jeg snakket min erfaring, men du har jo ligesom gået igennem det, jeg har snakket om, og står et helt vildt magisk sted, synes jeg jo. Det er så inspirerende at se, hvor meget du har fået skabt efter uddannelsen, og med alt det, du har gjort i dit liv og praksis, du har lavet. Så vil du ikke lige fortælle, hvad der skete efterfølgende, efter uddannelsen? Jamen altså, hvor skal jeg starte? lige da jeg var færdig med uddannelsen, der var vi jo stadig lige i corona-fasen, slutfasen, om man vil. Så der var der også en hovedsagelig online muligheder, hvor at jeg først startede med at have nogle timer ved dig, og så lige så snart det åbnede op faktisk, så begyndte der bare at åbne sig enormt mange muligheder. Men det er også det der, alt afhængigt af hvem man er, og hvad man ligesom føler, der kalder på en. Er det det at være udelukkende online, eller er det det at sidde sammen med nogen fysisk? Det skal man jo også mærke ind i, hvad der mest kalder på en. For det behøver ikke være begge dele. Og det har jeg bare gjort, og gør det stadigvæk, så jeg har begge ben at stå på. Ja. Fandt også, altså det er enormt tillokkende, det med netop at mødes fysisk, netop efter vi bare har været lukket ind så længe, og mødes på den måde. Mm. Og startede egentlig der, og fik faktisk hurtigt sat gang i ting, og det er det her med, når først man faktisk energetisk har set det for sig, så er det faktisk hovedsageligt bare at gå med det og tillade det. Ja. Og rent faktisk gøre det. Så og rent faktisk gøre det. På, at du faktisk, du har ikke bare praktiseret, men du har faktisk handlet. Fordi handlingen, den er så vigtig. Ellers så kommer der ikke til at ske en skid. Så vi kan godt sidde og meditere alle de her prosperity meditationer. Men hvis ikke vi får taget de action steps, som der skal til, som vi kan få ned igennem de her meditationer, så kommer der ikke til at ske noget. Nej. Og det kan godt virke enormt overvældende. Altså, også når man går i gang med uddannelsen, og bare det at starte sin egen daglige praksis, og ligesom holde den hver evig eneste dag, med alt det, der kommer op, og alt det, der sker for en, fordi det vil ske. Og det der, man så skal oven i købet, også sige, okay, jeg skal også ud og give alt det her videre til andre. Okay, wow. Men det, hvor man kan mærke, at det er jo det, der er forskelligt, om det er noget, der kalder på en. Det med at give det videre til andre. Men det, der er så fint også med kundalini-yoga, det er, at det kan man ikke undgå at gøre. Fordi man bliver selve energien, selve vibrationen af det her, af det, man laver hver dag. Og der er så mange, der helt uopfordret spørger, hvad har du? Du laver et eller andet, det kan jeg se, du har gjort et eller andet. Der er et eller andet, der er ændret ved dig. Og så begynder man jo at fortælle om det. Og lige pludselig, bum. Så kan det godt være, man bare har samlet et hold på tre veninder, ja. Og det er der, man starter. Men det breder sig derfra, fordi folk kan se, det virker, og folk kan mærke, at det virker. Og det der med også nogle gange bare lade ting udfolde sig helt naturligt igennem det her, er så fin en måde, fordi man kan godt blive sådan, ej, nu skal jeg bare ud og undervise, og jeg skal bare have så mange hold, og dødt, og jeg kan lige se, hvordan det hele skal gå for sig. Og så kan man godt sådan risikere, at man så starter med noget, og så kommer der en, og så sidder man der, hej. Men netop det der med, jamen, så er der i det mindste en, der er mødt op,
Ja. Og så handler det også om at anerkende det, at der er en, der er mødt op i kraft af ens energi, og holde det, fordi det er kæmpestort. Altså, og bare det der med første gang, at man også får betaling for undervisningen, altså igennem ens egen energi, igennem den transmission, som det er kæmpestort. Mm. Fordi at man ved, at det er mig, de kommer for. Det er mig, vedkommende kommer for. Ikke alt muligt andet, men mig. Mm. Og det er min energi, der er kaldet på vedkommende. Og det i sig selv er en kæmpestor ting. Yeah. Og så bare lade det udfolde sig derfra. Og bare altid også sådan mærke ind i, hvad er det, jeg har for at give? Mm. Hvad er det, jeg gerne vil give andre en oplevelse af? Hvad er det, min oplevelse har været? Og hvad er det for noget, jeg bare gerne vil give til andre? Mm. Fordi derfra, så er der uendelige idéer. Der er uendelige muligheder, når man er i en tilstand af at give yeah. til andre. Fordi, som du også sagde, Nicoline, sådan, det er altså at skabe en business. Det er det største. Det er den største selvudvikling overhovedet. Mm. I alle former. I alting. Fordi det affekterer så meget, og fordi man hele tiden bliver spejlet i alt, hvad man gør. Ja. I alt, hvad man gør. Og det er klart, at hvis ikke man møder op for sig selv, som man skal dagligt, eller bare møder op for den ene, der har valgt at komme på ens hold, jamen, så er der heller ikke andre, der møder op for en. Så kommer der heller ikke flere, fordi det hele er en spejling af ens energi. Og jo mere man rykker sig energetisk, jo større kapacitet har man, og bygger det lige så stille op. Og så kan det godt være, at det, nogle uger, det ser ud som, jamen den ene dag, så var der måske én person på et hold, men man møder op og siger, hej med dig, og hvor er jeg taknemmelig for, at du er her, og det er sjovt, det er bare dig og mig, så det kan vi jo lige få noget ud af, og har du noget, du vil spørge ind til med alt det her, og er der noget, du har af blokeringer, så man personaliserer den her praksis, det har jeg gjort enormt mange gange, for at give endnu mere til den ene, der så mødt op, hvis man for eksempel sidder fysisk, eller bare sidder online. Ja. For det er jo bare sådan, ej okay, du giver et andet menneske muligheden for at blive set, og for at blive hørt, og for at få den her oplevelse, som jo faktisk er bare det, man gerne vil give. Mm, lige præcis, og det er jo sådan, det er noget af det, jeg startede med at sige også, det er netop det her med, at du ved heller ikke, det kan godt være, at der kommer en til din klasse, og at du så fortsætter, det der er vores ansvar, det er at give de her teachings videre. Vi har faktisk et ansvar for, at det jeg ved, det er der nogen, der har brug for at vide. Så det er lige meget, om der sidder en. Du ved ikke, hvor stor en forskel den ene person kan gøre, altså kan gøre for dig, og for, at hvor stor forskel det kan gøre for den person. Så kan det være, at den person går ud og siger det til 10 venner, og så næste gang, så er der 11. Så hvis du ikke mødt op den ene gang, så kan det være, at du har ikke grebet din chance, eller altså den her mulighed, som der yes. er foran dig. Så det er så vigtigt. Så det, du har gjort, er i virkeligheden at møde op og sige ja, og, ja. Og virkelig ære den her kontrakt, der er mellem dig, og så den her gyldne kæde. Ja, lige nøjagtigt. Og det der med, så kan det være, at den ene uge, jamen, så er der en eller to, der er mødt op på ens hold, og ugen efter, så er der 30. Altså, you don't know. Mm. Og det er det, der kan ske med det her. Så, ja. Og jeg startede også selv med et fysisk hold på 4. Mm. 2 gange om ugen, samme hold. Nu har jeg 3 hold, forskellige hold, af 16 mennesker, fordelt over 3 dage. På, altså i egne lokaler, for uden online deltagere og retreats og ting, og fyldte hold på det sted, jeg underviser ud over det. Og det er på et år, at det er gået sådan. Det er på et år, ja. Og har landet det mest fantastiske lokale, som nogle af os kommer til at se, jer der skal med på uddannelsen, som jeg har manifesteret, der ligger midt i Aalborg, helt fantastisk, og bare er, ja, altså også en indikation for mig, at I'm on the right path. Altså der er alt er aligned med min energi og min dharma igennem det her. Og også det der med, at lige så snart det er, jeg møder blokeringer og modstand, for det gør man. Det forsvinder ingen steder hen. Det kommer igen og igen og igen. Alt efter hvor man er i sin udvikling og også i sin business. Men lige så snart, at man ved, når man alting er et spejl, okay, hvad er det, jeg ikke tillader?
hvad er det, jeg ikke kan se, hvad er det, jeg ikke anerkender, og hvad er det i mig, jeg skal løsne op for, åbne op for at der kan få den her blokering, den kan fjerne sig. Mm. Og så bare skrue op for ens praksis, og skrue op for energien, og så gå igennem blokeringen på den måde. Og så være den teacher, som også heller ikke er bleg for at sige, prøv at høre her, folkens, jeg kan ikke lige, der sker et eller andet nu. Det er det her, der sker, men jeg møder stadigvæk op. Mm. Det kan godt være, at jeg er lidt påvirket af et eller andet, men jeg er her stadigvæk. I kan regne med mig, jeg er her stadigvæk. Og også i forhold til, at vi er også i en kultur nu, i sådan, lad os sige, sociale medier og alting, man sådan, og du skal poste hver dag, og for ikke at blive glemt, sådan bla bla bla, sådan, det behøver du ikke gøre. Mm. Du skal bare være i en autenticitet af dig selv, og det med, at du er her stadigvæk. At folk ved, at du er der. På din måde. Ja. Yeah. Og ikke lytte til, hvad alle andre marketingsfolk og guruer siger, men hvad er rigtigt for mig? Hvordan vil jeg gerne møde op? Hvordan vil jeg gerne skabe mit liv, min forretning? Og så videre. Og også i forhold til det med at skulle tage penge for det. Mm. For det er også en samtale, man skal have. Også noget, vi skal kunne snakke om. Mm. Fordi det bliver sådan, om hvad tager hun, og hvad tager han, eller hvad sker sådan? Hvad vil du gerne have? Mm. Hvad vil du gerne have? Ja. Yeah. Og så sæt din egen værdi derfra. Og så kan det godt være, at det er mega nærpillende, men det vil det være. Og det er lige meget, om man tager 20 kroner eller 1000 kroner, mm. når man starter. Yeah. Men mærk ind i, hvad er det, der kalder for mig, vil føles rigtigt for mig? For der er ikke nogen, der kan sige til en, det er det her, du skal tage. Det er det her, du skal gøre. Der er ikke et rigtigt svar til det, og det er så meget det her med, hvor meget føler du selv, hvor meget kontakt er du med dit selvværd, hvor stærkt et selvværd har du, og hvor meget ved du, at du er værd, mm. og ikke netop kigge på alle mulige andre, om det så er yogalærer, kundalini-yogalærer, hvad vil du gerne have for det, fordi der er også en tendens stadigvæk, det er heldigvis ikke lige så meget ude i universet mere, ude i verden mere, men der er stadigvæk lidt den her med, at vi ikke må tage penge for noget, der er spirituelt. Der er den her, jamen, tiggerskålen for den spirituelle, og for yogien, og for munken og nonnen, og alt det her. Og det er bare ikke sådan, at livet fungerer mere, fordi du kan også se, når at du, det du sælger som kundalini-lærer, det er energi, netop som du sagde, det er den her energi, udveksling. Så det er også meget vigtigt, at du ved, at det er det, du sælger, og det er din energi, folk køber af dig. Så derfor så er det også vigtigt, at du har en ren, klar, autentisk energi. De køber faktisk ikke et produkt eller et program. De køber den energi, du har, fordi du har gået vejen, du har svaret, du vibrerer kuren, du vibrerer håbet og muligheden. Så jo mere du ligesom kan vide, hvor meget det er værd, så er det også meget nemmere at sætte en pris på det, som vil føles godt, og jo mere du øver dig, jo nemmere bliver det selvfølgelig, og jo mere du gør det, så kan du også se, for eksempel som dig, først kommer der en, kommer der to, kommer der fem, kommer der ti, så er der, altså, fordi du bliver ved med at give din energi, og du ved, det er det, at folk køber ind i, det er energien, det er intet andet, det er det ikke i den her tid. Nej, lige nøjagtigt, der er ikke andet end det, der er, det er en selv, der er produktet. I den samme. Men det er også det, der kan være sådan, altså det, der kan være så nervepirrende og så stor en udvikling for en med sådan at prissætte sig selv og sin egen energi ind i, så frem det er, at man skal skabe en forretning ud for kundalini yoga. Eller hvad end det er, man skal lave af selvstændigt virke, fordi det handler om. Men det med at lige mærke ind i sig selv, det gør det faktisk bare så meget nemmere, i stedet for sådan hele tiden lige kigge ud, og hvad gør de andre også? Nej, hvad føles rigtigt for mig? Mm. Det her, det jeg giver ud, men også altid være i en vibration og i en energi af, jeg giver faktisk langt mere, end jeg har prissat det til. Yeah. Jeg føler, jeg giver langt mere, end prissætningen er. Så man altid er i sådan en tilstand af, at man ved, at der er ikke noget, man skal heller så skal undskylde for. Mm. Fordi, jamen, jeg ved godt, det koster det her, men så sådan, nej, der er ingen undskyldning nogen steder. Fordi man er i en overflod i sin egen energi. Og hvad er derfra? Måden, du sikrer kvaliteten af dit produkt, altså den ultimative kvalitet af dit produkt, det er, hvor meget energi du selv lægger i det. Yes. Og det er også derfor, så kan du ikke blive
skuffet, så kan du ikke sådan tage noget personligt, fordi du ved med dig selv, jeg har leveret fuldstændig så meget af mig selv som overhovedet muligt, fordi jeg gerne vil have, at dem, der er, kommer til mig, får så meget ud af det som overhovedet muligt. Ja. Så hvis det bare er din rettesnor, din vision for din business, så kan det altså også, så kan du kun opleve, at det vil gå dig godt, og det vil føles godt at have en business. Og sådan noget helt andet også, det var også, du sagde, hørte jeg det med, at man kan godt have en tendens til at sådan snakke ind i det, kan man også få at vide af mange, sådan, hvad er sådan the pain points ved andre? Hvad, sådan, hvad er det for et problem, du gerne vil fikse? Hvad er det for et problem, du gerne vil løse? Mm. Og sådan, selvom at det er en meget, det er så fin en ting, men som også det der med at tale ind i, jamen det er jo ikke en del af min virkelighed mere. Jeg er ikke i det problem mere. Jeg er her. Jeg føler, at mit liv er sådan her. Hvor der er lethed, hvor der er overflod, hvor der er ting kommer af sig selv, hvor det er, at mine relationer på magisk vis har ændret sig, og snak derfra, sådan her kan livet være. Ja. Det her kan rent faktisk godt lade sig gøre. Og så tillade sig selv det, og snakke ind i det. Fordi det kan så hurtigt blive sådan en retfærdiggørelse-agtig, jeg har også gået igennem alt det her, jeg har også oplevet alt det her, og det skal man ikke underkende, fordi vi har alle sammen en historie, og den skal også fortælles. Men den skal ikke altid trækkes frem som sådan, ja, at man stadigvæk er i sådan en lidt sådan en hero's journey. Ja. Men jeg er faktisk nået til et sted, hvor jeg faktisk mere eller mindre er lykkelig hver dag. Hvor vildt er det ikke lige? Altså, det er jo fantastisk. Og hvor mange kan egentlig sige, de er det? Ja. Okay. Altså, og det vil man jo bare gerne give videre. Det med at vide, jamen jeg kan selv bringe mig herhen. Gennem min praksis, gennem mit commitment til mig selv, sætter jeg mig selv i en tilstand, hvor jeg opnår lykke hver dag. Bare om det er en kortvarig tilstand nogle dage, så sker det. Altså, og det er det med den forsikring, man giver sig selv, og dermed også kan give andre. Og især når det er, at modstanden og blokeringen viser sig ved andre, som man også underviser, hvor de kommer til en, og så nu sker der alt det her, og hvad skal jeg? Og man bare kan stå roligt i sig selv, i sin energi, og sige, it'll get better. Det bliver kun bedre og bedre. Og være der, i stedet for sådan, nej, og det havde jeg godt nok ikke lige vidst, og det kunne jeg jo ikke forudse. Nej, selvfølgelig kunne du ikke det. men bare ej det og vide, jamen, det har man jo også selv gået igennem. Ja. Uanset. Ja. Og det er ikke noget heller, man bliver færdig med lige forløbig. For der vil altid komme mørke op. Og det der med, når man tillader sig selv, at skrælle flere og flere lag af, som bliver belyst, så er der også mere og mere mørke, der kommer frem hos en og hos andre. Polariteterne bliver bare store. Altså, når du oplever stor succes, så er der også langt at falde. Så det vil sige, at ansvaret det bliver større, og det er også derfor, der er meget sådan frygt på at træde ind i sin succes. Og åbne op for det potentiale, der også kan være i det. Men det er der netop, hvis du har det mindset med, at du kan se din business som noget af den vildeste selvudvikling, så ved du, at selvom at det, du falder i det her, selvom at der er modstand og mørke og alt muligt,